Forfatter og foredragsholder Jakob Olrik har netop skudt sin efterårsturné i gang med det helt nye foredrag, der bærer titlen Kærlighedskompasset. Til premieren lover Jakob Olrik et brag af et show, hvor han ud over foredraget også præsenterer sin nye bog, Kærlighedens Mysterier, som foredraget netop er baseret på. I aften kan publikum møde ham på Kolding Bibliotek og blive klogere på den der kærlighed. Hvor er jeg glad for, at I har våget jer ud i det her regnvejr, trodset diverse forhindringer og er her i dag. Altså det er jo faktisk sådan en truet, man kunne sige, slags dyrerassituation at være i her, ikke? For det er så svært at få lov til at samles. Og det er så svært at få lov til at være mig, der står heroppe på en scene. Så det er jeg så taknemmelig for, at I gider at være her sammen med mig i dag. Og jeg skal gøre alt for, at I også kommer til at synes det den anden vej. Og der er da en mand til stede. Er der flere? 1, 2, 3, 4. Du er ikke en mand, men du er en mand. 5 stykker. Og det er jo i forbindelse med, at jeg har skrevet en ny bog, som hedder Kærlighedens Mysterier, og som jeg jo så meget gerne vil ud og fortælle om og inspireret. Og det er jo svært i en tid, hvor det også er lidt svært at få lov til at samles. Så i sådan et tilfælde som det her, det er jo ren kærlighed, at det lykkes, ikke? Og man kan selvfølgelig også, hvis man ikke lige har fundet på noget lige nu, holder vi selvfølgelig en pause. Og der kan man da også komme, men der er stadig ikke for sent der, og komme med nogle ønsker. Og så er det baseret på, at man ligesom kommer med nogle ønsker. Man kommer med noget, man egentlig gerne kunne tænke sig sker i kærlighedens verden. Og så tager jeg det op og kommer med måske forhåbentlig en lille fidus eller to til, hvordan man kan arbejde på det. Hvordan får jeg et godt job med gode kollegaer? Ja. Det er meget let. Du startede din egen virksomhed. Jamen, det er da ikke noget, så... det kan jeg ikke, jeg har ikke penge til. Jo, men ved du hvad, der er en anden, der også godt kunne tænke sig at starte en virksomhed. Altså, hvordan får vi vores drømme i den art til at blive til noget? Det gør vi jo ikke ved, at vi hele tiden fornægter os til selv. Det var ganske underholdende og lærerigt at være med til Jakobs foredrag, og lad os høre lidt mere om indholdet. Jamen, den handler om kærligheden fra dig selv og til ud i verden, parkærligheden, kropskærlighed, kærligheden til dit arbejdsliv, og altså kærlighedens mange mysterier og facetter, og hvordan man ellers kan træne og få mere af det. Og selvom man kender alt til kærligheden, så var der mulighed for at få noget med hjem i bagagen fra eksperten på scenen. Jeg tænker, der er meget, man kan lære, fordi vi har jo egentlig aldrig rigtig fået at vide, hvordan man skal blive bedre til at elske og blive elsket. Altså, det er jo ikke noget, der bliver undervist i skolen, eller vi får at vide på arbejdspladsen. Og samtidig er det noget af det, der giver os allerflest smerte igennem livet. Så det der er ideen i den her bog, det er jo, at den er anvisende og handlingsorienteret, så man kan bruge det. Og ikke kun nogle flotte, store ord om kærlighed. Der var fyldt godt op i salen fra et veloplagt publikum, der naturligvis mest bestod af det kvindelige køn. Det er jo Kolding, og det er jo flest kvinder, og der er også nogle modige mænd, der også er kommet. Og det kunne man jo så sige som en opfordring til, at vi mænd måske også kunne tage at komme lidt ud af busken, og ikke bare sidde der og tage tingene som en selvfølge. For der er mange kvinder, ikke bare i Kolding, men i hele Danmark, som faktisk gør en stor indsats for at få kærligheden til at blomstre. Så det vi gør, det er, at vi trækker vejret ned i, er faktisk ærligt, hvis vi står op. Ja, det fungerer meget bedre, hvis vi står op, det her, ikke? Kan I stadig se mig sådan nogenlunde alle sammen? Fordi det vi så gør her, det er, at vi trækker vejret ned, og når man trækker vejret ned, så skubber man hoften frem. Så simpelthen, hvis du forestiller dig, at Og Jakob Olrik er gået i gang med anden halvdel af foredraget, som handler om den her kærlighed, og det er et ganske spændende og meget underholdende foredrag at høre. Hermed slutter vi også fra vores reportage fra biblioteket i Kolding.